minha perna tá pinando, não. Tá legal aí, tio. Ah. Não, vai, golpe. Peguei back on. Come in, Kenneth! Tag dig med, tag dig med. Mikkel, hvad siger du? De ligger nede ved grøn og blå. Den vej. Eso de a todos. Hey, rest. Hey. Good. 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 Good.
der, den er ved højde til Gammel By! Fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti. Ja, tak. Åh, jeg er fint, Thomas, tap bag dig! Tap bag dig! Tom blev skudt igen! Tap igen! Dreng, kom herind! Kom herind! Ligger deroppe af den vej. Bare kom her, kom her, kom her, kom her. Jamen bare kom her. Gå ind og hjælp dem i den container og spørg, hvor I skal stå i forhold til at hjælpe. Er du sjov, Thomas? Ja. Nej, brug det. Gå over til dem og spørg, hvor de gerne vil have. Jeg står på den her side, sammen med jer. Løb over til dem og løb over og spørg. For de står meget bedre og kan give meget bedre ild derovre. På tappet bag jer! Derovre, derovre! Tap ham, tap ham! Ja tak! En til, tap den blå! Tap i blå! Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hvor er Daniel død hen? Der? Hvor er han død fra? Har vi en egentlig grøn? Kan jeg komme over? Kan jeg få en nade herfra, tror jeg? Er klar? Har vi stadig det med grønt? Har vi stadig en ind i grønt? Thomas! Ja tak, ja tak! Thomas! Thomas, lige over højen! Det er jo værd med det der. Wow. Ude paper. Hey,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg har ikke flere rap! Jeg kan ikke se ham. Hvorhen, hvorhen? Hvorhen? Okay. Skal jeg tage våben? Nej, jeg kan altid få mig ind igen. Død mand! Hold containeren. Ja tak, Martin. Ryk med, ryk med, ryk med! Tag med på dig. Ja tak. Godt mand. Godt mand. Ja! Jeg skal også gå på en. Jo, men hvis den ikke kommer op, så er det jo svært. Ja. Fedt.